det til farlige. Okay. Godt, der var en bord her. Så kan du forklare, hvad er det for noget her, Jonathan? Kan du forklare, hvem er det far? Nej, ikke nu. Jeg er ikke færdig. Okay, du er færdig med storebror, okay. Ja, jeg er færdig med storebror. Mere 3, 2, 1, nu bare. Nu er det færdigt? Nej, ikke nu. Det bliver rigtig storebror. Han er meget høj. Ja, altså, det er den sidste, Ja. hvor jeg skal lave. Storebror er så høj. Det er jeg. Ja, det er rigtigt. Det er en lille storebror, ligesom jeg er en lille storebror. Det er rigtigt, du er en lille storebror. Jeg laver en lille storebror. Det er godt. Så hvor er Sebi? Her. Sebi. Og far? Far, prøv at se Ja. Kom. Vi tager billeder, og bagefter viser far. Kom, forklar mig billeder. Hvor storebror? Her. Og far? Her. Og mor? Her. Og mor? Nej, jeg sagde, det er far. Okay, det er far. Og mor? Og det er baby. Hvem er Olivia? Hvem er Jonathan? Nej, jeg er ikke en baby. Ej, undskyld. Det er to står... Hvad er det for noget? Det er to baby. Ja. To drenge. To. Det er flot. Og den er drenge. Den er drenge. Drenge. Og jeg glemte, jeg skal lave en kat. Ej, du skal have kat også, okay? Far, jeg skal lave en kat. Okay, far? Ja. Og ja, jeg skal lige lave hunden på hunden. Den hale. Der på hunden her. Nu er hale på hunden. Nu jeg skal lave katten. Det er rigtig stor familie, ha? Rigtig stor. Far, mor, to baby, hund, storbror, og så nu en hund. En kat. Kat, undskyld, ja. Nu jeg skal en til. Har du nok? Ja, jeg laver kun katten nu. Katten Er det stor kat eller lille kat? Det er meget. Ligesom hunden, den samme størrelse. Nå, hun samme størrelse ligesom kat? Ja, fordi se, den plusser. Okay, så det bliver ligesom Hunden. tiger, stor. Jeg laver nu skal jeg lave. Nu jeg skal lave ørerne. Ja, nu jeg skal lave ørerne. Her er ører. Og her er ører. Og nu er den ører. Det er flot. Du har 2 stykker til hver. Læg det andet sted. Jeg laver også hund på ører. Jeg laver også hund på. Jeg laver ører på hunden. Jeg tager lige hovedet af. Nu jeg skal lige tage den på igen. Den træller. Ja, den er ikke stærk. Og den træller. Den træller lidt. Træller. Jeg er klar, far. Er du klar? Nej, ikke klar. Okay, jeg venter.
Hvad laver du? Fordi jeg kan se, hvordan du laver det også. Det er meget sjovt, fordi folk kan lære det. Ikke? Det er ikke video, når du er kun færdig. Når du også arbejder og laver det, det er også sjovt. Ikke? Det er nogen rigtig stor, ha? Det ligner mere hest end... Det er ikke heste. Det er ikke hest, selvfølgelig. Tænk, det er hester. Kat. Men det er stor kat. Jeg laver en hund. Det er ikke en kat, det er en hund. Hunden, okay. Jeg laver den hund. Jeg har bare ører på den. Okay.